Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har et bælte på her, som jeg vil vise, hvordan man syr. Det er faktisk ret enkelt. Prøv en gang at se. Det, jeg skal bruge, er sådan et vævet gjordbånd, og det findes både i ens farvet og her i en smart mønstret en, der er ens farve på bagsiden. Det er en små 3,5-4 cm i bredden. Og så skal jeg bruge et par D-ringe som spænde. Jeg har klippet 30-35 cm mere af end min taljevidde. Det er det, som giver den snip, jeg har hængende her. Og det, jeg skal starte med, det er at kante begge ender. Jeg skal have zigzagget over kanten her, men jeg vil gerne have en tæt zigzag, som ligger helt ud over travlekanten. Jeg kan lige få hjælp af min trykfod. Jeg skifter her til min, faktisk er det usynlige oplægningstrykfoden her på FAF. Expression er det den, der hedder 3. Hvis du har en Husqvarna, så er det det, der hedder en J-trykfod. Og den sætter jeg på, og jeg har den røde skruet helt ud til højre. Så vælger jeg en zigzag. Det er sådan en applikationszigzag, som kan blive meget tæt i stingene. Jeg vil godt have den helt ned på 0,8 og omkring 4,5 mm i bredden. Lige nu ligger zigzaggen inde i midten af sømmen. Jeg vil gerne have den ud, så jeg kan køre ud i kanten. Så når jeg trykker herinde i midten, så har jeg muligheden for at ændre positionen af min zigzag. Det kan man faktisk på rigtig mange maskiner. Og så rykker jeg lige min zigzag ud i siden her. Sådan der. Og så starter jeg lige et par millimeter inde. Og så kører jeg lige baglæns her. Ligesom hvis man hæfter. Og så fremad igen. Og så følger jeg den røde kant op ad kanten her. Og så får jeg nu en helt tæt zigzag ud over kanten. Trykfoden hjælper med at holde stingene ud over bæltet. Og når jeg kommer herned til slut, så kører jeg også lige baglæns. Sådan der. Så klipper vi lige trådenderne af. Og så har jeg altså nu en fin zigzag, der ligger hele vejen rundt om kanten her. Og lukker godt af. Det samme gør jeg i den anden ende. Så sætter jeg min almindelige universal trykfoden nummer 0 her på igen. Og jeg skal have fat i min almindelige lige ud. Og så skal jeg have bukket den ende, som bliver snippen her, hvor der ikke sidder spænder. Og den skal simpelthen bare lige bukke sådan en, lige en god centimeter ind. Og for at jeg får maskinen til at tage godt fat fra starten her, så bruger jeg min vippedeppe. Den følger med Farfar Husqvarnas symaskiner, de fleste modeller, og ellers kan man købe den løs, for den kan bruges på alle symaskiner. Vippedeppen ligger jeg her ind bagved, og det gør, at maskinen har et jævnt udgangspunkt, når jeg starter med at sy her henover. Og jeg hæfter lige. Det betyder altså, at jeg har godt fat i båndet lige fra første sting. Sådan her. Fin og en stinglængde lige fra starten. Så skal vi have monteret spænderne. Og det er simpelthen begge D-ringe, der bliver lagt sammen. Her ind og så lige ruller lidt rundt her. Sådan her. Så skal jeg nu have syet fast heromme på
have fat heromme på bagsiden. Og det er jo ret tykt herhen, så når jeg sætter min trykfod ind her, skal lige have fat i min vippe-dippe, så er der faktisk langt fra, hvor spænderne slutter, hen til stikningen kommer. Så her gør jeg også det, at jeg flytter nålepositionen til højre. Og det gør jeg her, jeg er jo i min ligeudsyning, stinglængden er 2,5, og så flytter jeg nålepositionen til højre. Kan man faktisk stort set også på alle maskiner. Helt ud i siden, så jeg kommer tæt på spænderne, så ikke de kommer til at rasle frem og tilbage. Bruger stadigvæk min vippe-dippe, så jeg får et godt afsæt her fra starten af. Og så kan jeg altså få låst D-ringene godt fast, så jeg kommer tæt ind på D-ringene her. Og lægger mig ligesom sådan op af D-ringene. Og får hæftet godt her. Sådan her, men igen, ingen bøvl med at komme i gang ude i kanten af det her, som er lidt kraftigt. Og så er D-ringene sat fast. Så har vi faktisk nu lavet et bælte. Super enkelt, og både til børn og voksne, herrer og damer kan det bruges. Måden man samler det på, det er ved at sætte bælteenden ind her i begge D-ringe. Og så vender jeg den ene D-ring frem og putter enden ind igennem. Sådan der. Og så, hvis snippen er lidt lang, så falder den pænt ned sådan her. Så et super enkelt bælte, og det er holder på taljevidden her. Det holder rigtig fint stramt. Så i gang med at sy dine egne bælter. God idé både til gaver og til store og små. God fornøjelse.